mellem de mange køretøjer er udstillerne lavet små oaser. Og der er flere, der byder på en forfriskning, en oplevelse, en smagsprøve, eller man kan deltage i en konkurrence, hvor man kan vinde små eller store præmier. Så ud over køretøjer, så kan man få en all-round oplevelse af den her messe. Det er Mercedes, der simpelthen har lavet sådan en oplevelse for, at man skal få feriefølelsen. Og så, hvis man har nogle unger med, så kan de jo så få lov til at stå her og surfe, mens forældrene de kigger på biler. Herzlich willkommen auf dem Körperwandsalon für Mercedes. Wir haben uns so viel zu erzählen von den kleinen und großen Abenteuern unserer Reise. Hallo. Was machen Sie hier? Aus dem Material. Die syrer puder af overskydende stof fra bürstervognene, og de puder de bliver så givet til kunderne som små gaver. Og jeg har så fået en. Vi er her, jeg er Nova. Det er et helt nyt udviklet højteknologisk stof, som ikke tager imod pletter. Altså uanset om man spiller noget vådt eller noget fedtet, så er det til at tørre af. Det eneste, som kan være et problem, det er simpelthen cowboybukser og jeans, og det er det for alle stoffer. Men alt andet er det modstandsdygtigt imod, og det er i de fleste bürstler. Og hvis ikke det er der, så kan man få det som en option. Så det er simpelthen for at vise stoffets kvalitet, det sidder her. Frankia indgår i pilotgruppen, som nu er blevet samlet i et fælles selskab. Og det betyder så for os danske forbrugere, at sortimentet hos Niels Brændekilde er udvidet med pilote. Poppy er kommet med et nyt forfriskende design. Jeg kan godt lide de her rene linjer, sort og hvidt. Og så en lille skæg ting, at de har taget det femstjernede til sig. Det er svinekamp på ægte barbecue-vis. De står oppe i de der ovne i 5 timer og får ca. 110 grader undervejs. De fyrer i den ene ende, og så er det simpelthen den varme luft og røg, der cirkulerer hen over stegene. Og så står de der i 5 timer, og så bliver de rigtig ægte barbecue, saftige og gode. Det er i hvert fald, hvad de siger, de er. Ja. Det er sådan her. Sie wird moment. Ja, det har været en rigtig god oplevelse at være her på Düsseldorf-messen. Vi har været her lidt over en uge. Jeg håber, I har fået noget ud af vores udsendelser, og så vil jeg slutte med at sige tak for nu.